Velkommen til FSSPX Danmark. Katolsk tro. Katolsk tradition. The true Catholic is traditionalist. Super, så er vi live. Og allerførst, jeg kan starte med at fortælle, hvordan jeg har det i mausen. Jeg har glædet mig helt vanvittigt meget til at se dig igen og til at møde dig. Og jeg ved også, at der er rigtig mange også derude, som glæder sig til at møde AB Morten. Er det en OK tiltaleform? Ja, jeg tror, det er passende. Altså med de voksne præster, så skal man nok helst sige pater og så efternavnet. Ja. Men AB Morten, det passer med, hvordan vi siger det på seminariet, og hvordan det er kutyme i Tyskland for seminaristerne. Ja, super. Ja. Så målet for interviewet, Morten, hvis det er okay, bare kalder det, så er det sådan set at lære dig egentlig at kende, at høre dig fortælle omkring din rejse fra måske endda ind i kirken til FSSPX, til livet som seminarist, til de normale spørgsmål, folk stiller omkring, hvordan er det at deltage i en FSSPX-messe, og alle de her ting her, ikke også? Og selvfølgelig også omkring dine tanker og bedste råd, som du også kan give folk. Der er mange derude, som også er i tvivl om, hvad gør jeg, når jeg sidder på Lolland med mig og min kat, ikke også? Altså, og så videre. Så lad os prøve at se, hvor samtalen bærer hen. Men kan du ikke prøve at starte med at fortælle, jamen, hvem er du, og hvad laver du egentlig? Ja, altså jeg hedder AB Morten Bay. Altså jeg er almindelig dansker og oprindelig døbt i folkekirken som spæd. Og så er jeg jo konverteret til katolicismen i 2018. Okay. Ja. Og i den forbindelse, der har det for mig altid været en form for forbindelse med det her præstekald. Og det var egentlig klart for mig allerede, da jeg konverterede, at det var noget, jeg gerne ville afsøge. Var det? Ja, altså selvom man selvfølgelig ikke skal sige, man har en fornemmelse, og så er man kaldet til at være præst. Ja. Det kan man selvfølgelig ikke sige, men jeg tror for mig, der gik det lidt hånd i hånd. Altså efter jeg var konverteret, jeg gik igennem, hvad skal vi sige, den almindelige katolske kirke i Danmark, bispedømmet, og blev firmet i den katolske kirke i Vejle, Sankt Norbert, altså i 2018. Og allerede dengang, der var der sådan set en vis tanke i forhold til præstekald. Okay. Det er klart, at jeg har været heldig og velsignet at tale med nogle dygtige præster siden, som har været i stand til at leder mig i den rigtige retning. Ja. Men sådan helt overordnet, så tror jeg godt, man kan sige, at det hang sammen med min omvendelse i sig selv også. Det er vildt, og det er også det nye for mig, det var slet ikke klar over. Altså vi har jo kendt hinanden, måske nogle år også, det var jeg faktisk ikke klar over egentlig. Altså jeg har lært at administrere af Hans Christian. Alt for venlig her, jeg kan slet ikke tage ære. Jeg kan huske vores tid tilbage, også her i Randers, også, hvor vi begyndte at administrere til den traditionelle messe også. Og jeg tænker, der var alligevel noget, der fik dig til at gå fra den normale katolske kirke, eller hvad kan man sige, den konsulære kirke, til over mod FSSPX også. Og måske er det lige passende lige at fortælle, jamen, hvad er FSSPX egentlig for en start? Ja, altså FSSPX er altså den hellige Pius X præstebroderskab. Ja. Det er en sammenslutning af præster med apostolsk liv, hedder det i den kanonisk ret, og det betyder, at det ikke er en orden, men det er en sammenslutning af præster, der bor sammen og har en fælles regel og statutter. Okay. Det blev grundlagt i 1970 af ærkebiskop Marcel Lefebvre, som så, hvad der skete under det andet Vatikankoncil, som var aktiv på det andet Vatikankoncil, og kunne se, hvilken retning kirken gik i. Han blev kontaktet af nogle seminarister, som ikke vidste, hvad de skulle gøre af sig selv. Altså i 70'erne. Og han besluttede jo at oprette det her selskab for dem, sådan at man kunne modtage en traditionel præstuddannelse, sådan at man kunne tilbyde de troende de traditionelle sakramenter, den traditionelle latinske messe, tridentinske messe, siger man nogle gange. Altså det er jo sådan selve oprettelsen, det blev oprettet i Schweiz i 1970, godkendt af kirken. Lokale biskop. Man kan sige, at hovedformålet i præstebrødskabet er at uddanne hellige præster,
Og derigennem at kunne hjælpe de troende, der kommer til os. Okay. Man kan sige, at ærkebiskop Lefebvre, han var hele sit liv missionær i Fransk Afrika, og nuncius for Fransk Afrika. Og han havde derfor en hel masse missionserfaring, og man kan sige, at præstebrødskabet er i dag bygget op ligesom et missionsselskab, og det betyder, at vores præster bor sammen i små priorater, kalder vi det, altså et hus med 3 til 8 præster normalt, og så tager de enkelte præster ud og betjener kirker, enten i nærheden, eller som det er her i Skandinavien, flyver mange 100 kilometer for at komme og fejre messe for dem, der er interesseret. Ja. Og bruger mange penge også for det. Altså hvis jeg lige må dele en erfaring, så jeg har lagt hus til Fader Lindstrøm en del gange også, og jeg har lagt mærke til, hvor træt han var. Altså når han kom forbi, han skulle sove på vores, og jeg kunne ikke byde ham andet end en luftmadras eller 2 skumgummimadrasser, ikke? Og bare se, hvor træt han var, når han ankom. Fejrer messen egentlig om aftenen, og han er bare flækket fuldstændig om aftenen, ikke? Og så skal han videre igen næste morgen, ikke? Jeg tænker, den iver, den kærlighed, den gør virkelig indtryk på en. Ja. Så du er, nu skal bare forstå, så du er seminarist i dag på seminaret i Tyskland i dag, men før du egentlig, det kan vi pakke ud måske lidt senere, hvad det er, men så du er en del af FSSPX i dag, og du havde allerede egentlig overvejelser omkring præstekald, og så du fandt alligevel ud af, okay, bispedømmet var ikke en mulighed for dig. Kan du prøve at pakke måske den rejsehistorie ud der, hvis det er? Ja, altså man kan sige, jeg fik en fornemmelse af, at jeg gerne ville noget mere med Gud. Man kan sige, at min opvækst har jeg ikke haft noget med Gud at gøre. Jeg er godt nok døbt i folkekirken, som jeg sagde, men jeg har ikke praktiseret. Og da jeg undersøgte, hvad skal man være for at være noget med Gud, så kunne jeg ret hurtigt se, at jamen, folkekirken og protestantismen i det hele taget er jo i virkeligheden noget, Luther har fundet på, og det er en afvigelse fra det, der hele tiden har været. Og det betyder bare, at altså jeg ser det som en nådegave, at jeg kunne meget, meget tydeligt se, at det var en afvigelse. Eller for eksempel også bare at sige, det skulle ikke være islam, vel? Altså, man er kristen i Danmark, men hvorfor lige katolik, ikke? Og der kunne jeg ligesom bare se, at jamen, det for at sige lidt moderne, det er det holistiske, det er, man har det hele pakken med, og alle de andre protestantiske eller ortodokse sekter inden for den katolske kirke, de har taget noget fra. De har valgt noget fra. Det kan være ligesom de ortodokse primært pavens autoritet, eller protestanterne pavens autoritet og traditionsargumentet, og i virkeligheden alt det, som vi kalder den apostolske tradition i den katolske kirke, vælger de fra, og sidder kun tilbage med Bibelen. Men jeg tror, man kan sige, bare lige for at runde det ganske kort, hvis man har prøvet at åbne Bibelen, og så prøve at forstå, hvad der står der. Altså nu har jeg haft lidt over 3 års eksegese på seminaret, og det hjælper selvfølgelig lidt, men ideen om, at man skulle kunne åbne Bibelen, og så bare læse og forstå, hvad der står, tænker jeg på en vis måde er latterligt, eller umuligt. Og det tænker jeg, det er et godt argument for den katolske kirke, og var det også for mig. Jeg har levet en tid, hvor man kunne slå det hele op på internettet, og vide det hele på forhånd. Og det interessante var selvfølgelig, at jeg havde en bestemt idé om, hvad den katolske kirke var, da jeg ringede til en katolsk præst for at spørge, hvordan bliver man katolik. Og det er cirka et år før jeg konverterer. Jeg tror, det er Køndelmisse 2017, at den første messe jeg har besøgt. Så gik jeg til firmelsesforberedelse og til forberedelse til at blive optaget i den katolske kirke. Et år i kirken i Vejle. Og der var det ikke klart for mig, at der var noget, der hed traditionelle messe, der var noget, der hed den nye messe. Jeg stillede spørgsmålet på et tidspunkt til præsten. Jamen, jeg troede, det skulle være på latin. Og han sagde sådan set bare, han slog det egentlig bare lidt hen og sagde, men det blev ændret i 70'erne. Og han antydede ligesom, at det bare var sproget. Det kan vi selvfølgelig komme ind på lidt senere, men det er ikke kun sproget, der har ændret sig i messen. Det er sådan set hele formen, der har fået et vist skub i en bestemt retning. Altså der tænker jeg, at jeg har fået nådegave nummer 2, fordi umiddelbart efter min firmelse i 2018, der opdagede jeg den traditionelle messe. Først online, og så fandt jeg ud af, at bispedømmet København fejrer
fejrede, skulle man måske sige, en traditionel messe her i Randers. Cirka, ja, det var vel ikke gang om måneden dengang. Det var sådan sporadisk. Det endte med næsten en gang. Ja, det er rigtigt. Og fra Vejle, der havde jeg vel med tog 2,5 timer eller sådan noget. Jeg boede ikke inde i selve Vejle, så jeg skulle cykle ned i Vejle først for at tage toget. Men jeg kom til Randers et par gange alligevel. Og jeg kan sige så meget, da jeg besøgte den traditionelle messe første gang, der forstod jeg ingenting. Det første, jeg genkendte igen, det var præfationen. Den her åbningsbøn, der kommer før Sanctus og før den romerske kanon. Det var første gang, jeg havde sådan en fornemmelse af, hvad der foregik igen. Jeg genkendte ikke, hvad var læsningen, og hvad var evangeliet. Jeg genkendte ikke fader vor. Der var mange ting, som var uklart. Men det, jeg kunne se den dag, det var, her er den messe, der stemmer overens med den lære, som jeg har læst om. Jeg vil ikke sige, at der blev prædiket her. Jeg siger i kirken i Vejle, da jeg blev optaget. Det har jeg egentlig ikke opfattet det sådan. Ikke fra præsternes side i hvert fald. Men helt klart var der en spænding mellem den lære, som jeg havde læst om på internettet, og så hvordan messen blev fejret. Ikke? Og man kan sige, det var gradvist for mig, at jeg fandt ud af, hvor vigtigt den traditionelle messe er i forhold til selvfølgelig præstekald, tænker jeg også i dag, men også i forhold til bare kirken og kirkens medlemmer, de troende. At den her ændring i messens form, hvor meget det har at sige i forhold til, hvordan vi praktiserer. Det er jo sådan lex orandi, lex credendi, den måde vi tror på, den måde vi beder, men måske også omvendt. Og hvis vi ændrer den måde, vi beder på væsentligt, så vil det have en indflydelse på, hvordan vi tror. Og det var ligesom en gradvis bevægelse for mig, at forstå, hvor vigtig den traditionelle messe var. Og da det så var gået op for mig, hvor vigtigt det var, og at jeg ikke havde lyst til at gå til den moderne messe mere, det kan vi også komme ind på igen, så, hvis du vil. Men der opsøgte jeg jo SSPX eller FSPX, præsterådskabet, dengang i Aalborg. Og jeg snakkede med fader Lindstrøm, som var en virkelig dygtig præst, som jeg havde rigtig meget held med. Held siger jeg hele tiden, men jeg var rigtig heldig at møde ham. Der har Gud virkelig sendt mig en gudsmand, ikke? Kan vi prøve, jeg er bare nysgerrig på at spørge til din refleksion omkring tvivl og usikkerhed, fordi jeg ville tænke, jeg har selv oplevet også, at føle mig meget, meget splittet imellem det ene med at være lydoverklassiet i Danmark, og adlyde biskoppen, og så det med at gå op på, hvad jeg dengang synes også var sådan en relativt suspekt loftskapel i Aalborg med meget få mennesker, med dæmpet lys, og en præst, der kommer en gang om måneden, og må vi det her, og ting og sager. Og så også holde mig på dydens smalle sti. Det har været for mig meget anfægtende, og det har taget mig lang tid, også følelsesmæssigt har det svært at navigere. Hvordan har du navigeret det? Fordi der er helt sikkert også andre, der har været i samme situation. Altså, der har været forskellige elementer i det. Dels så har jeg også været til samtale med biskoppen i København, angående præstekald. Og det vil sige, jeg har ikke, carte blanche, bare afvist, at det var en mulighed. Jeg har fundet ud af, hvorfor det er en dårlig idé for mig, og for alle, vil jeg våge at påstå. Den moderne præstuddannelse er typisk ikke thomistisk, baserer sig ikke på de almindelige aristoteliske principper. I hvert fald kan man ikke være sikker på det. Og når man hører, hvordan vores eneste anden præstestuderende fra Danmark har det, han har jo haft problemer på 2 forskellige præsteseminarer, fordi han gik i sin soutane, altså sin katolske præstekjole. Og der kan jeg jo godt tænke, at nu hvor jeg er på et præsteseminar, hvor det forventes, at jeg ikke bare på seminaret går i min soutane, men også når jeg er her på ferie, altså jeg har den på i dag selvfølgelig, så kan jeg godt tænk hvis de gode ting, som jeg får som anbefaling, og som vi kan i virkeligheden sige som pligt, som forpligtende, tænk hvis man hele tiden fik at vide, at det var forkert eller dårligt for dig. Og det kan jeg måske bare sådan tage som et eksempel med soutanen, at jeg tænker, at det hjælper mig utrolig meget, at jeg har den soutane. Og det er ikke fordi, jeg skal sige noget godt om mig selv nu, men på vej herop, der mødte jeg en ældre dame, som havde det dårligt, og som jeg lige kunne følge et stykke på vejen. Det var derfor, jeg kom et par minutter for sent. Men
jeg tænker, hvis man ikke har soutanen på, så er der situationer, hvor man tænker, det kan jeg jo bare lade være med, eller jeg kan bare gøre, hvad jeg vil. Og på den måde så er soutanen en stor hjælp for selvfølgelig den præstestuderende, for præsten, men jeg tænker jo også for dem, der ser en, fordi de tænker, hvem er nu det, der kommer og hjælper, eller henholdsvis, hvad er det for noget? Jeg synes, danskerne er bedre til at spørge om det, stille det spørgsmål, end visse andre nationer er. Men jeg synes helt grundlæggende, så er det et hjælpemiddel til apostolat, det vil sige, at jeg kommer i snak med mennesker, men også til at hjælpe mig selv, til at hanke op i mig selv, kan man sige. Og sådan kan man nævne utrolig mange andre ting, som er anbefalet eller forpligtende i præstebrorskabet, og som egentlig bliver set ned på i det moderne hierarki. Ja. Og der kan jeg jo også sige sådan noget som, jeg havde aldrig hørt om katolsk meditation, kristen meditation, før jeg kom til traditionen. Og der kan jeg jo bare sige, altså tænk, hvis man skulle opfinde sin spiritualitet selv, som katolsk præstestuderende. Tænk, hvis man skulle vælge, hvilket filosofisk system man synes var mest fornuftigt. Og tænk, hvis teologien ikke var noget, der var fasttømret igennem 2000 år. Så kan jeg prøve at gå tilbage til, du havde en samtale med biskoppen, du havde en dialog med bispedømmet med os, og jeg vil bare tænke, hvis man ville da forvente, at de ville rulle den røde løber ud for en, der gerne vil give sit liv til kirken. Ja, hvor hoppede kæden af her? Det forstår jeg ikke helt. Altså, der var forskellige elementer. Jeg blev henvist til en åndelig vejleder her i Jylland. Jeg vil ikke sige, at han var dårlig. Sådan vil jeg ikke. Altså, jeg vil egentlig sige, at han var dygtig nok. Men det var ikke hyppigt nok til, at det rent faktisk kunne gøre en forskel for mig. Min oplevelse var også, at han sagde tit de samme ting. Det har jeg også en oplevelse af nu, at det gør en åndelig vejleder sikkert ofte. Men hvis der går for lang tid imellem, så kan man ligesom ikke rigtig skubbe noget. Og en anden ting i det var også bare, at min forståelse af, jamen, de præster der i Danmark, de lever ikke det liv, som jeg forbinder med at være katolsk præst. Der er mange præster i Danmark, der ikke fejrer den hellige messe hver dag. Der er mange præster i Danmark, der mener, de har en fridag en dag om ugen. Det er jo ikke det samme som, at en præst ikke kan have en eftermiddag, hvor han går en tur, eller at man ikke kan have en uge, hvor man er hjemme, ligesom jeg er nu, eller man kan besøge familien eller venner. Men sådan helt overordnet at tænke, at det så er en messefri dag, for eksempel, er egentlig for den katolske tradition et fremmed begreb. Ikke? Okay. Altså for mig, der blev det bare sådan, at jeg kunne se, jamen, skriftefædre, der ikke anser det som objektivt er en synd, for synd. Og sådan kunne jeg ligesom bare fornemme, at hele moralen og det praktiske system, eller hvad skal vi sige, den levede liturgi, kunne man måske bare kalde det, alt det hænger ikke særlig godt sammen i Danmark. Og jeg sagde på et tidspunkt, at jeg tænkte, det værste ved biskop Czeslaw er jo, at han hellere vil have dårlige præster end ingen præster. Men jeg er nok kommet til at revidere det udsagn en lille smule siden da. Jeg vil sige, efter jeg har set, hvordan han har beholdt bestemte præster i bestemte positioner, efter jeg kender til, at der har været klager, begrundede klager omkring de præster. Jeg mener ikke noget med misbrug eller noget i den her retning. Jeg mener simpelthen bare utrolig dårlig pastoral, altså utrolig dårlig hensyn til de troende, der kommer i kirken. Efter at sådan nogle klager er blevet rettet, er den præst stadigvæk i den position. Og så har jeg nok revideret det lidt til, at jamen, biskop Czeslaw, han vil hellere have dårlige præster end gode præster. Fordi alt det, der skal til for at få gode præster, det kræver, at man har et godt præsteseminar, man har en god, på tysk siger man spiritan, det vil sige en præst, der står for at danne seminaristerne spirituelt. Alle de her ting har vi ikke i Danmark. Det er jo også fordi vi ikke har et præsteseminar i Danmark. Og når jeg ser på hvordan den anden seminarist der er altså studerer for bispedømmet, han er jo ikke blevet bakket op af sin biskop. Han sidder jo herhjemme og venter på at der sker noget. I hvert fald sidst jeg hørte om det. Ja, altså, der er faktisk nyt i det forhold faktisk, at jeg mener faktisk slet ikke, han ønsker at være præst overhovedet. Jeg tror faktisk, han er faldet fra egentlig. Det var godt nok ærgerligt. Ja, så vidt jeg orienteret i hvert fald. Men jeg har sagtens følt, jeg tror, at for mig, som lægmand også, min smerte er også en tillidsting der, at
hvem skal katekere mine børnebørn? Ja. Altså det er ekstremt ængstligt og følsomt og skrøbeligt også, fordi du kunne jo også bare have valgt at sige, okay, nu går jeg det moderne vej ind i bispedømmet, og så prøver jeg sådan lidt sådan, at klippe en hæleren så, og måske fejre den traditionelle messe lørdag aften kl. 9, ikke? Give and take. Hvorfor ikke sådan prøve sådan at tage den ind af køkkendøren, han har sagt egentlig? Ja, altså jeg kan lige runde den historie af, jeg var ved før, fordi det er måske også relevant, fordi den kaldsansvarlige præst i bispedømmet, han vidste jo også godt, at jeg gik og var lidt interesseret i det der SSPX også, okay. Ikke? Og da jeg så sagde til ham, at det er den vej, der passer for mig, og det er det, jeg vil, så sagde han, det bliver rigtig godt for dig, gør du bare det. Og hvor jeg jo tænker, du sagde det med at rulle den røde løber ud, og det er en ting, at det er åbent for, at man kommer ind. Ja. Det er det ikke. Man skal selv opsøge det i bispedømmet. Ja. Men det næste element var, at da jeg sagde for første gang åbent, at jeg ville hellere noget andet, så var der ingen, der forsøgte at fastholde mig. Det vil og det kan jeg bare sige, at det er jo ikke en biskop, som ikke vil have gode præster. Han vil slet ingen præster have. Det vil jeg ved slet ikke, hvordan man skulle fastholde nogen, hvis ikke man har nogen, der holder fast. Det er klart, der er ikke nogen, der tvinger mig til at blive på et præsteseminar nede i Tyskland. Men hvis ikke der var nogen, der sagde til mig, det passer godt til dig, bliv hængende, hæng i, når man har en dårlig dag eller en dårlig uge, så tænker jeg, så var man jo gået for længst. Og det vil jeg egentlig bare lige tilføje, at det var en del af det for mig, og jeg kunne godt se, så har jeg godt nok valgt rigtigt. Ja. Og ved du, hvad der så skete en uge efter? Der kom Traditionis Custodes. Det er jo et tegn for himlen. Altså for mig er det. Og jeg kan bare sige, det er vidunderligt, at det her dokument, som indskrænker den traditionelle messe, kom en uge efter, at jeg havde taget den her beslutning. For ellers tror jeg ville have gået resten af mine dage, eller i hvert fald meget længe, og have overvejet, havde jeg taget den her beslutning, fordi det her dokument var der. Fordi den traditionelle messe var begrænset. Og som du sagde, for at komme videre til det spørgsmål, hvorfor ikke søndag klokken 9, eller hvad det nu var, vi snakkede om, hvorfor ikke gemme den traditionelle messe lidt væk, og så have det for sig selv? Jeg tror, også noget, der jeg er blevet meget opmærksom på seminaret, det er jo, at jamen, den traditionelle messe er jo ikke bare præstens spiritualitet. Det er selvfølgelig det vigtigste i at forme præstens spiritualitet, men det er, man kunne vælge at sige, det er en ret, som alle troende har. Alle troende har ret til den overleverede messe og deltage i den. Og at vi står i dag med et hierarki i kirken, som siger det modsatte, og som forsøger at udskamme den traditionelle messe, som om det er gammeldags, eller som om, at det er skadeligt, eller som om... Altså, man har alle mulige eksempler på, hvordan den traditionelle messe bliver udskammet. Og der tror jeg for mig at se, der kunne jeg bare... der kan jeg meget bedre se i dag, at jamen, selvfølgelig hele præstens spiritualitet skal være formet af den traditionelle liturgi. Men det giver også noget i forhold til, hvad man kan give videre. Og jeg tror jeg kender en præstestuderende i bispedømmet Regensburg, det vil sige, det er det bispedømme, hvor vores seminar også ligger. Men han studerer for bispedømmet, og han vil lave præcis det nummer. Gøre, hvad der bliver sagt, og så fejre den traditionelle messe privat. Det kan man måske godt, men jeg tror ikke, det går op for ham, hvor meget... Altså, jeg ville jo ikke kunne tage min uddannelse selv. Altså, den del af uddannelsen, som han går glip af, fordi han ikke er på et traditionelt seminar, den ville jeg da ikke selv kunne finde ud af og få med mig. Den, dagsorden, som vi lærer at have, altså den orden, som vi lærer at strukturere vores liv efter på seminaret, har han bare ikke. Og det lover jeg dig, det får man ikke på et moderne præsteseminar på den måde. Bare det, at man også i sin ferie skal finde ud af at stå op og lave sin morgenmeditation, bede nogle bønner i løbet af dagen. Altså for mig er forpligtende indtil videre jo næsten kun rosenkransen. Men jeg beder selvfølgelig også en del af tidebønnen hver dag. Men bare det, at man strukturerer sin dag og lærer, hvordan man gør det, jeg tænker, det er et uundværligt redskab i en præsts eller en kommende præsts liv især måske også. Og alle de ting, som handler om præstens private spiritualitet, går man glip af i den sammenhæng. Og
ja, der er et helt almindeligt filosofisk princip, som hedder, man kan ikke give det, som man ikke har. Ja. Og det, den spiritualitet, som præsten ikke selv har, den lover jeg dig, den kan han heller ikke give videre til de troende. Og det synes jeg også er et godt eksempel på Fader Lindstrøm. Han har virkelig studeret sin dogmatik og så videre rigtig, rigtig godt. Men det gør også, at han kan levere nogle prædikener, som virkelig bare er funderet i den kristne dogmatik, i den katolske tro. Det er noget, der er interessant, fordi jeg synes, jeg har mødt 3 eller 4 forskellige præster fra FSSPX, og man har bare et indtryk af, at de er bare mega godt uddannet. Altså det er sådan, nu er jeg prædikerne selv, for man sidder som lægmand blæs bagover i prædikener og form i skriftestolen i særdeleshed, hvor formfuldendt de meddeler sakramenterne og den kærlighed. Og jeg synes også, det er vigtigt at fremhæve også, og jeg har nogle spørgsmål opfinder også til, hvad du nævner bagefter, men jeg bare lige så det siger, at for mig blev jeg overbevist om FSSPX fra lægmands perspektiv ved at opleve skriftemålet, at man får en så præcis spirituel diagnostik, at man oplever en kærlighed, der kun kan komme fra Gud. Altså det er og en mildhed og en glæde og en omsorg, som er fantastisk. Og jeg tror også, at det er jo et vidnesbyrd om også, og din rejse også, og at FSSPX vokser i Danmark og Skandinavien, at det behager Gud, det er gode frugter, og du må jo også have oplevet, og som du nævner, den kvalitet, du nævner her, så du fandt ud af, okay, bispedømmen var ikke en vej for dig, og hvad var steppet så derfra så? For så var det tilbage til FSSPX og Fader Lindstrøm. Hvad skete der derfra så? Altså, jeg har været på forseminar, det vil sige sådan forberedende år, som man kan tage, inden man starter på seminaret. I mit tilfælde var der 2 grunde til det. Det ene er, at undervisningssproget på seminaret i Tyskland er tysk, og mit tysk var altså ikke godt nok til at modtage undervisning på tysk på det tidspunkt. Og den anden grund var, at jeg ikke er opvokset i præstebrødskabet. Ja. Og det betyder, at de gerne vil se mig an, og henholdsvis, at jeg fik chancen for at leve sammen med nogle præster et stykke tid, og opleve, hvordan er livet som præst i præstebrødskabet overhovedet. Ja. Det vil sige, at jeg har været et par måneder i England, og så har jeg været næsten 2 halvår i Tyskland, henholdsvis på en skole i Saarbrücken, som bliver drevet af vores præster, og så på ved distriktssædet i Stuttgart i Tyskland. Ja, og man kan sige, der havde jeg jo også min tvivl om det rigtige, eller hvad ved jeg, men jeg var jo heldig at blive taget imod, kan man sige, og få en hel masse vejledning. Jeg havde mulighed for at have en fast åndelig vejleder i den tid, jeg var i Tyskland det år. Og det gjorde jo også, at Pater Schreiber, han modtog mig på seminaret, at der følte jeg også, at jeg var afklaret. Og at jeg vidste, hvad jeg gik ind til, kan man sige. Ja. Så lad os tage omkring afklaring, fordi jeg er i kontakt med ikke bare én, men faktisk potentielt op til 3 danske unge mænd, som overvejer præstekaldet. Og der er jo, listen er sikkert lang af dine gode anbefalinger. Hvad vil du anbefale den 2-3 vigtigste ting, man skal gøre sig klart at afsøge, inden man tager skridtet og rækker ud og undersøger præstevejen? Altså jeg tror, hvis man allerede er katolik, så er det er det vigtigste nok i virkeligheden bare at tage kontakt. Jeg vil ikke sige, at man skal vente nødvendigvis, fordi afklaringen bør ske sammen med en præst, sammen med en åndelig vejleder. Det vil selvfølgelig sige, at hvis man har tvivl om, det er noget for en, kan man jo bare snakke med en præst om det. Jeg vil anbefale selvfølgelig at gå til Fader Lindstrøm eller til Fader Kamil Brokovic, som også kommer til Danmark en gang imellem. Og simpelthen bare, ligesom jeg også gjorde, simpelthen bare forklare, at man overvejer et præstekald. Så vil den præst givetvis give en anbefaling, at man tager på ignatiansk retræte. Ja. Hvad er det? Hvad er en ignatiansk retræte? Altså, Ignatius af Loyola var jo grundlæggeren af jesuiterne, og han opfandt den her, eller hvad skal man sige, han kortlagde, vil jeg hellere sige, for han har selvfølgelig ikke opfundet den kristne meditation, men han kortlagde og præciserede den kristne meditationsmetode.
efter nogle bestemte principper, og en ignatiansk retræte er normalt en uge, nogle gange op til en måned. Altså normalt vil man starte med en uge, hvis man aldrig har været på retræte før. Og fordi jeg er på vej ind i mit 5. år på seminaret til sommer, så skal jeg igennem en måned her til sommer. Men det kommer ikke til en start. Men en uge, 6 eller 7 dage vil det typisk være, så går man igennem hvad skal man sige, en vis omvendelsesfase, og man betragter nogle bestemte af de kristne mysterier, med tanke på at forbedre sit liv, med tanke på at have en inderlig og objektiv omvendelse, vil jeg sige. Ja, og den meditationsform har selvfølgelig været ikke forbeholdt jesuiterne, men har været deres ting. Men i dag, hvor alle kirkens ordener stort set har givet køb på deres egen spiritualitet, der er det noget, som vi har været utrolig benådet med i præstebrødskabet. Og kom i kontakt med en bestemt præst, jeg kan ikke huske, hvad han hedder lige nu, men som havde den her kortere form af den ignatianske retræte, som vi simpelthen har fået med som en del af vores hjerteblod, kunne man vel sige, helt fra start i 70'erne. Og jeg tænker, ja, altså det er jeg helt sikker på, det vil enhver præst anbefale, hvis man er i tvivl, eller hvis man er interesseret i at blive præst. Det var i hvert fald i mit tilfælde det første spørgsmål, jeg fik. Har du været på ignatiansk retræte? Hvad så med det rent praktiske? Fordi der er jo også, hvis nu man sidder og tænker, jeg har ikke en rød reje, hvad gør man så? Ja, det er selvfølgelig også et godt spørgsmål. I Danmark er vi jo så privilegeret, at der er en stat, der betaler for vores uddannelse. Og sådan set lige så meget uddannelse, som vi har lyst til at modtage. Men et katolsk præsteseminar, det koster penge. Men jeg må jo så sige samtidig, vi taler om 12 euro om dagen. Hvis man regner det ud, så er det ikke engang nok til at købe mad til en voksen mand i Tyskland, vil jeg våge påstå. Så man kan sige, de penge, man betaler, er kun til kost og logi, og de penge, man betaler, er ikke nok til rent faktisk at dække de udgifter, som seminaret har med at have boende. Og det vil jeg egentlig bare sige for at sige, at det ikke er en pengemaskine. Det næste, jeg så vil sige, det er, at jeg kan ikke betale de penge selv. Og jeg har været så heldig at finde et antal sponsorer. Og det betyder, at jeg er dækket ind, og det vil sige, at jeg kommer ikke til at sidde med en gæld, når jeg er færdig. Ja, og det er også sådan min erfaring, at dem, der ikke selv kan betale, de har mulighed for at søge en sponsor. Og få en sponsor. Okay. Så almindeligvis er det ikke en barriere som sådan ting? Altså for det første står det udtrykkeligt i ansøgningsblanketten, at en manglende evne til at betale er ikke et udelukkelseskriterie. Okay. Og det vil sige, hvis man ved, at man ikke kan betale på forhånd, så skal man selvfølgelig deklarere det. Man kommer jo til samtale med altså pater regens, det vil sige ham, der står for rektor for seminaret, og man kommer typisk til samtale med en af distriktscheferne også, en af distriktsoverhovederne i præstebrødskabet også. Okay. Og der gælder det jo om at bare være ærlig. Ja. Det var også sådan, jeg fandt min sponsor, vil jeg så sige, delvist, altså igennem de her samtaler. Så på den måde, så altså det skal man ikke være ked af, hvis det er på den måde. Okay. Man kan også sige, at vores trone i præstebrødskabet er utrolig gavmild. Det gælder både herhjemme i Danmark, men det gælder bestemt også i udlandet. Ja. Altså den ene af mine sponsorer kender jeg ikke personligt. Ja. Og de betaler resten af gildet. Ikke? Ja. Altså, så man må sige, det er der nogen, der er utrolig gavmilde. Jeg lægger lige bankoplysninger op, en note til mig selv, så hvis man gerne vil donere til AB Morten, så kan man altså finde bankoplysningerne i kommentarfeltet, hvis man har lyst til det. Og ellers selvfølgelig bede for AB Morten for hellige præster, og så nu vil vi lige i gang med det inden også. Så Bryggen kom til, du havde et forberedelsesår, og kan vi prøve sådan at sige, okay, jamen, at gå fra verden egentlig til at starte på et traditionelt præsteseminar, hvordan er day in the life, en dag i dit liv, fordi det er jo mega, mega spændende. Altså det kan du prøve at fortælle om den rejse også? Altså, jeg synes, det er jo en god overgang, at man er på forseminar, fordi der bor man sammen med almindelige præster inden for præstebrødskabet, og de følger jo en almindelig dagsorden inden for præstebrødskabet. Og det ser ud næsten ens ud i alle huse i præstebrødskabet. Jeg kan prøve lige at beskrive, hvordan det er på seminaret, og så kan man
så kan man få en konkret fornemmelse. De fleste dage står vi op klokken 6. Søndag 6:30, vi kan få lov til at sove længe. Så er der klokken 7 er der, 6:30 på hverdag er der prim, det vil sige kirkens morgenbøn, beder vi sammen. Så laver vi en halv times meditation, altså også den samme slags meditation, som hører til den ignatianske spiritualitet. Og så fejrer vi messen sammen. Hver dag klokken 7:15. Det kan man for øvrigt se på vores YouTube. Ja. Pius-film hedder den. Ja. Der har man mulighed for at følge den messe hver dag, hvis man er interesseret, og hvis man ikke har mulighed for at komme til messe. Klokken 8:05 er der morgenmad. Og 20 minutter i 9 starter den første forelæsning. Så er der 4 forelæsninger af 3 kvarter indtil klokken 12. Og klokken 12:15 er der middagsbøn og middagsmad. Så har vi en times middagspause. Der skal vi ud, og vi skal være sammen med vores medstuderende. I skal sådan ud og runde af? Vi skal ud, og vi skal være sammen med vores medstuderende. Så det hedder fritid, ikke? Ja. Rekreation. Ja. Det handler mere vand, eller? Gerne. Ja. Og klokken 2 til klokken 16 er der privatstudium. Det vil sige, at man har mulighed for at fordybe sig i det, man har haft om formiddagen, eller at samle op på det, man ikke har nået. Klokken 4 er der kaffe. Og klokken 4:15 er der en frivillig aftenmesse. Det vil sige, at man har mulighed for at tage til en messe nummer 2 i løbet af dagen. Det tager jeg næsten altid til. Ja. Man har mulighed for at løse nogle af de daglige, eller opfylde nogle af de daglige åndelige pligter i det tidsrum også jo. Man skal hver dag læse en halv times åndelig læsning. Det vil sige helgenbiografier eller spirituelle skrifter. Et kvarters skriftlæsning. Og på de dage, hvor der ikke er rosenkrans kl. 18:30, der skal man bede rosenkransen privat. Okay. Klokken 19 er der aftensmad. 19:30 er der aftenrekreation. Der skal man være sammen med de medstuderende, men man skal ikke ud. De fleste dage er der så 7:15 aftenforedrag, en halv time. Og så 8:45 er der aftenbøn. Det er dagen. Fantastisk. Ja. Altså, stort set hver dag. Der er små afvigelser, og nogle større fester har sit eget program selvfølgelig, men i hovedsagen ser hver dag ud på samme måde. Hvordan er tonen dernede blandt medstuderende og professorer der? Fordi jeg tror også, at nogen, der har sådan en indtryk af, at sådan FSPX kulturen er sådan, vi hader koncilet, og vi kan ikke lide den konciliære kirke, og vi er sådan bedre og vrede og sådan noget. Jeg bare lidt for det del, jeg har sådan den præcis ikke modsat opfattelse selv. Man kan ikke prøve at pakke mig ud. Hvordan er det? Hvordan har det sammen med det? Altså, jeg kan jo starte med at sige, at når man er et sted, hvor man er enige om, at koncilet er noget skrammel, og hvor det er en af jeg vil ikke sige, det er et af grundprincipperne i præstebrødskabet, men det er jo noget, vi bare ligesom er enige om på forhånd. Og så kan vi fokusere på de ting, der er vigtige i forhold til præsteuddannelsen, nemlig at blive gode præster på alle de områder, som man selvfølgelig lærer på seminaret. Og det gør jo, at vi er utrolig, jeg vil sige joviale. Altså, vi har det rart. Ja. På godt dansk, vi har det hyggeligt. Ja. Professorerne siger jo de til os, og vi siger de til dem, men vi er på fornavn med hinanden. Og man kan sige, altså der er mange, der bliver overrasket, når de har været på besøg, hvor meget vi griner, hvor meget vi rent faktisk har det sjovt. Ja. Altså, der er meget stiltigende i løbet af dagen. Det er måske gået lidt hen over, da jeg beskrev dagsforløbet. Ja, hvad er det for noget? Altså, i princippet er det jo sådan, at ligesom i de gamle munkeordner, så fra komplet om aftenen, det vil sige aftenbønnen, og så indtil næste dags morgen, der holder vi den store stilhed. Og det vil sige, at man må slet ikke snakke, medmindre det handler om noget vigtigt, kan man sige. Og efter klokken 8 om morgenen, altså det vil sige efter morgenmaden, har man mulighed for at snakke mellem undervisningen, men har man ingen undervisning, så har der stadigvæk pligt til at tie, og om eftermiddagen er der heller ikke. Man kan snakke sammen en halv time efter maden, man kan snakke sammen i rekreationerne, og man kan snakke sammen til kaffen. Men ellers så er der egentlig gennemgående
stilletiende. Men det er virkelig, nu har du været, hvor længe har du været i Sarskofen nu, og hvor længe har du været i... Altså, jeg har jo været et år på forseminaret, og til sommer har jeg været 4 år på selve seminaret. Hvad gør det ved en, at være sådan et sted? Fordi når du beskriver den spiritualitet og struktur og daglig messe, og hvad gør det ved en? Fordi med dine egne ord, hvad har du selv erfaret spirituelt og praktisk også? Helt ærligt, det gør det nemmere at leve et helligt, eller altså på tysk er der det her heiligmäßig, det vil sige, man lever helligagtigt, eller altså, jeg ved ikke, hvad det præcise ord vil være på dansk, men at man forsøger at leve op til et vist ideal, ikke? Ja. Og det er simpelthen det gør, at fordi man lever i den stillhed, har man jo mulighed for at forbinde sig med Gud. Ja. Og i undervisningen lærer man om Gud. Og man kan sige, alt det gør jo, at man har mulighed for virkelig at komme tættere på Gud. Men også at erkende sig selv med de fejl, man har. Og jeg kan da godt sige, det er jo ikke altid lige nemt, når man kommer på ferie, og selv skulle strukturere det hele. Nogle gange går det bedre end andre gange, vil jeg sige, ikke? Men at man kan styre Titanic udenom de største isbjerge, hvor man tidligere måske har trådt rigtigt på speederen, ikke? Ja. Nej, men altså det gør det virkelig muligt bare at komme tættere på Gud i det hele taget. Kan det passe, du fortalte mig engang, at I går til skriftmål hver dag? Er det rigtigt? Nej, det passer ikke. Okay. Det bliver anbefalet at gå til skriftmål en gang om ugen. Okay. Ja, det er rigtigt. Okay. Og man må gå til kommunion hver dag. Yes. Okay. Ja. Så det lyder helt fantastisk. Altså det er jo, og så 4 år nu, og du har, som jeg forstår det, 2 år tilbage. Så du bliver subdiakon næste år. Det er rigtigt. Og så er du så diakon i døgns tid, eller hvordan er det? Hvordan er vejen her fra nu af? Altså man bliver subdiakon viet i marts, altså hvis Gud vil, så også mig. Og så er det i maj eller juni, at man bliver viet til diakon. Så er man diakon et års tid, inden man bliver præsteviet. Okay, ja. Okay. Man kan sige, med subdiakonatet, der er det jo et vigtigt skridt, fordi det er der, man aflægger cølibatsløftet, og det er der, man aflægger løftet om at bede tidebøn, og det vil sige, så er man forpligtet på lige fod med præsterne til at leve kysk, og bede kirkens bøn for kirken, med kirken, hver dag. Så jeg kan sige allerede nu, jeg kommer helt sikkert derned. Ja, det gør jeg. Hvordan jeg lige gør det ved jeg ikke. Men om 2 år, jeg skal helt sikkert opleve det. Der er slet ingen tvivl om. Jeg tror har du nogen som helst idé om, selvfølgelig er der en hirte mennesker her i Danmark, der gerne beder for og ønsker selvfølgelig, at du kommer til Danmark også, og helst ned ad vejen, fordi det vil vi alle sammen gerne. Også, men jeg tror sådan rent realistisk set, hvad ligger der i støbeskeen, for at du bliver ned ad præst, og så derfra ved du det? Altså, man ved det aldrig helt, og det er fordi, at præstebrorskabet er hierarkisk struktureret, og i sidste ende, så er det vores general superior, der sidder i Schweiz, som bestemmer det hele. Det vil sige, at han har selvfølgelig rådgivere. Han spørger os til råds en gang om året, det vil sige, at han spørger os rent faktisk, hvad vi gerne vil. Han taler med alle præster i selskabet næsten en gang om året. Det er flot. Det er meget flot. Vi er jo lidt over 700 præster. Ja. Men bare for at sige, i sidste ende er det ham, der bestemmer. Det, som måske er lidt udslagsgivende i forhold til mig, er jo, at siden forrige år allerede, er Danmark og Skandinavien en del af det polske distrikt, eller man kunne sige det østeuropæiske distrikt. Og det betyder, at på nuværende tidspunkt flyver præster, som kommer til Danmark, de flyver fra Polen og til Danmark. Ja. Det vil også sige, at med al sandsynlighed vil jeg høre til det distrikt, når jeg bliver færdig. Okay. Og det vil selvfølgelig sige, at jeg kunne komme ind i den turnus, som flyver til Danmark på nuværende tidspunkt, men det kan også betyde, at jeg kunne komme til at lave noget andet. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget om endnu. Det man også kan sige, det er, at jeg har hørt nogen, der siger, at man gerne vil finde et hus i Skandinavien. Ja. Altså der har været konkrete kig efter
et hus i Danmark, eller et hus i Sverige, eller hvor det nu kunne være. Jeg tænker, det handler lidt om, hvor logistisk muligt det er. Ja. Det er også sådan, hvis man skal åbne et priorat, så kræver det jo 3 eller 4 præster, som kan bo der. Og som man kan undvære et andet sted, kunne man vælge at sige. Men det, der selvfølgelig ikke er helt uvæsentligt at sige, det er, at hvis jeg bliver ordineret om 2 år, så er der 2 svenske præster, en dansktalende præst og en dansk præst. Ja. Det får jeg til at blive 4, ikke? Jo. Man kan tillade sig at være optimistisk. Jeg tror også bare, man skal bede for det. Ja. Jeg tænker, urealistisk er det ikke, at man på sigt får præster til Skandinavien, der kommer til at bo i Skandinavien. Ja, fantastisk, ja. Det ved jeg, der mangler mere for. Jeg tror, hvad vil du... Hvad er de bedste råd til lægefolk i Danmark? Fordi du har en ret solid spirituel erfaring, og jeg er i kontakt med mennesker på Lolland, på Sjælland, København, Sydfyn, Syddanmark, hele landet, som rækker ud til mig og spørger, kan der komme en FSS-præst ned til os? Hvornår er dit den datten? Ja. Hvis ikke man kan komme til den traditionelle messe, hvad er det bedste råd til folk egentlig? Ja, altså det er selvfølgelig alt efter, hvad man har mulighed for. Jeg vil sige, jeg har sagt tidligere, at FSSPX, vi arbejder som missionsselskab eller missionslignende selskab, og det betyder, at vi kommer derhen, hvor vi bliver efterspurgt. Ja. Og det betyder selvfølgelig ikke, at når den første og den bedste i København står og siger, at jeg vil gerne have en præst, så kommer der straks en messe og en præst. Man kan sige, at i Jylland har det taget det bedste af 20 år, vil jeg tro, før at der kom en messe om måneden, ikke? Altså ikke for at slå det ned, og jeg tænker også, det kommer til at gå stærkere, gå hurtigere fremover, fordi vi ligesom har nået et vist punkt nu. Men princippet i, at man gør opmærksom over for præsteselskabet, at man rent faktisk er en gruppe troende, som har brug for messen, som mangler messen. Det er utrolig vigtigt for os at vide, hvor de troende er, som beder os. Og det er også fordi, at det er den måde, vi opfatter vores apostoliske mission. Ja. Vi får jo ikke direkte fra Rom vores mission, fordi at der er noget med anerkendelsen fra Rom, der er lidt tvivlsomt, kunne man sige. Men derfor holder vi os også til, at der, hvor vi bliver efterspurgt, det er der, hvor Gud kalder os hen, kan man sige. I det enkelte tilfælde, der vil jeg så sige, har man mulighed for at flytte sig, er man ikke fastlåst med familie, så vil jeg personligt tage et sted hen, hvor man kunne komme til messe. Ja. Det siger jeg ud fra en betragtning om, hvor vigtig messen er, og hvor, altså jeg vil sige, selvfølgelig kan man gøre meget ved at bede en rosenkrans, selvfølgelig kan man gøre meget ved at passe på sin familie og lære katekisme videre til sine børn. Online katekismuskurser findes der også både på engelsk og tysk, tror jeg. Altså sådan nogle ting kan man selvfølgelig gøre hjemmefra, men jeg tror, hvis man er mobil, hvis man ikke sidder fast endnu et eller andet sted, så tror jeg vil flytte mig efter messen. Ja. Og det er simpelthen bare for at sige, hvad det er for en skatkiste af nådegaver, som Gud har forberedt til os. Og man kan sige, det vil også betyde, at apostolatet i Danmark vil vokse, og det vil også betyde, at man vil se på Danmark på en anden måde. Ja. Så den understøttelse er også vigtigt i forhold til udbredelsen af præstebrodskabet, men også i forhold til det, jeg mener også virkelig i forhold til den private spiritualitet, utrolig vigtigt, at man forsøger at flytte sig efter messen. Ja. Har man ikke den mulighed, og det kan jo virkelig være tilfældet, så vil jeg virkelig anbefale at få en fast bønspraksis i familien. Ja. Jeg vil også anbefale at huske at komme til skriftemål jævnligt, også selvom man ikke har mulighed for at komme til messe lige så ofte. Det er virkelig utrolig vigtigt. Man kan altid, skulle man falde i synd, man kan jo altid bede en bøn om tilgivelse, og det hører Gud også. Men vigtigheden i skriftemålet, og de nådegaver, man får i skriftemålet, til at styrke sjælen, til ikke at falde i synd igen, er også uundværligt i virkeligheden for et godt katolsk liv. Og man kan sige, det er jo alt det, som kirken har taget fra os.
adgangen til den traditionelle messe, adgangen til et godt skriftemål, for det handler også om, at går man til skrifte, og præsten siger, jamen det der, det er ikke slemt, eller det er ikke en synd, så er man lige vidt. Og jeg vil sige, alt efter hvad for en personlighedstype man er, så kan det gå en mere eller mindre på, for der er nogen, der vil kunne sige, skriftemålet er gyldigt, jeg lytter ikke til, hvad præsten siger, men jeg tror også, at der er rigtig mange, der ikke kan lade være med at høre, hvad præsten siger i tiltalen efterfølgende. Og hvis det præsten siger noget vås, så er det selvfølgelig skadeligt også. Ikke? Jeg har selv erfaret, det er og det er en del år siden, når før jeg blev gift også. Jeg har oplevet at få at vide af en præst, jeg vil ikke nævne hvem det er, at og det var selvfølgelig helt klart en hovedsynd, jeg havde begået. Og der fik jeg at vide, at det var ikke en synd. Det var et problem. Og det skaber tvivl, det er også utroligt sårende, fordi man ønsker en relation til Gud. Man ønsker at vokse i hellighed, i kærlighed til ham, og det kræver også rigtig meget forberedelse og rensagelse, og så forberede sig på det. Ja. Og jeg tror også, at man kan sige, som katolikker, så går vi jo netop også til Gud gennem præsten. Ja. Og hvis præsten er et dårligt afbillede, vi vil altid være et ufuldkomment billede på Gud, selvfølgelig som præster, men er man et dårligt billede på Gud, repræsenterer man Kristus, som jo reelt taler igennem præsten, altså in persona Christi, siger man, ikke? Så har man virkelig et problem. Jeg skal jo ikke sige, at præsten er Gud, og så har man et dårligt gudsforhold, men det forplumrer den normale tilgang til Gud, som jo er gennem vores præster, og som er gennem hierarkiet, når man har sådan nogle præster. Du nævnte også her, tror jeg, i starten af samtalen også med, at det er jo faktisk en ret, vi har, og det er sådan, det kan nogle gange bare føles absurd, at det eneste, vi bare gerne vil bare gerne leve vores katolske tro. Ja. Hverken mere, hverken mindre, og vi vil bare gerne leve den katolske tro, som kirken altid har lært. Ja. Og det er, at de har jo ændret, det er jo ikke bare den nye messeform, det er jo alle sakramenter, det er den nye skriftmål, de har ændret, jamen, katekismen, det er jo svært at genkende os mange steder i hvert fald, ikke alle, mange steder, den kirke, og når man også møder FSSPX-kulturen og ser os i andre, nu har jeg lige været i Tyskland i påsken også, og også, jeg har også oplevet FSSPX andre steder, også i Polen, og det er bare en kæmpe kontrast til, hvad man almindeligvis også oplever. Og det virker også, det virker som to forskellige, grundlæggende to forskellige kirker. Grunden til, at jeg siger det bringer mig også videre til også den evige spørgsmål, og det er den gode gamle med, er FSSPX i skisma, eller er vi ikke? Det kunne være spændende at høre, for du er uddannet i spørgsmålet. Jeg ved, I har spist kirkeretten frem og tilbage nede i Sarskopen, men kan du prøve at fortælle, hvordan vil du forklare det forhold i dag? Der er forskellige ting. Der er kirkeretten i det. Ja. Men vi har også på første år har vi et fag, der hedder Acte des Lehramtes, det vil sige lærerembedets handlinger, vil man nok kalde det på dansk, eller sagsakter, måske. Okay. Og det handler om, hvad har kirken tidligere sagt om de forskellige heresier, som vi kæmper med i dag, nemlig liberalisme, modernisme, og så videre. Og det handler simpelthen om at få en forståelse af, hvad handler kirkekrisen om? Hvad er grundlaget for krisen i kirken? Lige præcis med skisma, der synes jeg, det er sjovt, rent kirkeretsligt lige nu, at se på. Der er jo folk inden for kirken, jeg vil ikke sige selve hierarkiet, men inden for hierarkiet, som længe har sagt, at vi er i skisma. Men det interessante er, at vi har jo forkyndt, at vi vil blive biskopper til sommer, og i den forbindelse blev vi troet med, at så går vi jo i skisma. Ja. Og der kan jeg jo kun dertil sige, ergo er vi det ikke. Ja. Jeg tror, når den spøj til side, at det lige nu er meget klart, at vi ikke er i skisma endnu. Ja. Det til side, så tror jeg, at man kan sige, at vi har vi har kirkeretten på vores side i virkeligheden, ikke? Skismaet, som vi skulle have været gået i, handler jo i kirkeretten om, når man
via biskopper, så bliver de biskopper, der vier, og de biskopper, der bliver viet, ekskommunikeret. Og det, der hedder late sententia, det vil sige, i det man begår den forbrydelse, så træder den ekskommunikation i kraft automatisk. Ja. Men man er nødt til at sige, at hele den paragraf, den er skrevet for primært at holde de kinesiske biskopper fra, og vi biskopper uden paveligt mandat, hvilket de jo midlertid har fået lov til. Og det gør jo, at man kan sige, at så er vores biskopper værre end de skismatiske kommunister i Kina, hvilket er helt vildt at tænke på. Hvis man tager den logiske konsekvens af det, så må man sige, at traditionen er mere uleset end kommunistpartiet i Kina. Ikke? Ja. Altså det er jo i virkeligheden latterligt. Men rent kirkeretsligt, så betyder det også, at der er en paragraf, der simpelthen siger, at hvis man agerer ud fra en forestilling om en krise eller en nødsituation, så træder de paragrafer ikke i kraft. Altså de straffe træder ikke i kraft. Og det kan man direkte anvende på den paragraf, der handler om bispevielse. Så jeg bare lige forstå, at alene du siger forestillingen om, at der er en nødsituation. Altså det er helt klart, at der er nogen, der vil sige i dag, at jamen, han havde ikke den forestilling. Han ville lave ballade, ærkebiskop Lefebvre, ikke? Men hvis man bare ligesom lader ham være i god tro, så er det helt klart, at kirkeretten i virkeligheden siger så, at man ikke automatisk er kommunikeret. Altså det er jo bare sådan et faktum. En helt anden ting er, at den paragraf, som handler om bispevielser uden paveligt mandat, den står ikke i kirkeretten i den sektion, der handler om kirkens enhed. Den står i den sektion, der handler om autoritet og autoritetstro. Det vil sige, når man begår den forbrydelse, hvis man begår den, så begår man en ulydighedsakt imod paven, men det er ikke en skismatisk akt. Det vil sige, hvis man læser det direkte ud fra, hvordan det står i kirkeretten, så det dokument, Ecclesia Dei, tror jeg det hedder, som pave Johannes Paul II kastede efter Piusbrødskabet i 80'erne, da vi blev biskopper sidste gang, går ud fra et falsk præmis om, at det er en skismatisk handling, og vi er biskopper uden paveligt mandat. Okay. Altså det vil jeg jo i hvert fald sige, hvis man kun går ud fra kirkeretten, og jeg vil også sige, hvis man kigger på for eksempel, jeg tror, at vi har, der er en Münsterer-kommentar til, altså fra Münster i Tyskland, til kirkeretten. Jeg tror, de giver os også ret i, at den paragraf handler om noget andet, så at sige. Så vidt jeg ved, der er jo mange, der har spurgt til i mange år, om man kan få ret sin søndagsforpligtelse ved at gå til SPX-messe. Det kan man også slå op på nettet, men vi har fra gudstjeneste dikasteriet i Rom har vi fra, jeg tror helt tilbage fra 2001 eller andet, 2 måske 4, har vi en meget klar udtalelse, at man gerne må gå til messe ved SSPX, man opfylder søndagspligten, og man må i egentlig forstand gerne give et beskedent beløb til støtte. Så det er jo faktisk ret svært at læse det på Jeg tror, problemet bliver altid, at der er folk, der peger i begge retninger. Og hvis der er en autoritativ udsagn, der siger det, så er der massevis af, måske ikke autoritativ udsagn, men gyldige udsagn fra folk, der rent faktisk sidder i hierarkiet, som er imod det, vi laver. Men man kan også sige, for eksempel i forhold til skriftemål, der er nogle bestemte skriftemål, som kræver jurisdiktion fra en biskop eller fra en pave, eller fra paven for at være gyldig. Og i alle tilfælde, hvor vi har, en af vores præster har absolveret, det vil sige tilgivet synder i en af de sager, og man så har skrevet til det dikasterium, som har med de sager at gøre, der har vi fået medhold. Og det vil sige, selv i den tid, før vi havde fået mandat direkte fra paven, der fik vi i hvert fald implicit medhold i de bedømmelser, vi havde lavet i skriftestolen i særlige tilfælde. Okay, jeg skal bare forstå det her, fordi det er sådan, du siger, I får medhold i Rom. Jeg skal bare forstå det helt teknisk her. Sådan. Jeg forstår lige, okay, forretningsgangen her, der. Så før I egentlig fik
lov til at fejre, eller meddele skriftemål af Pave Frans, så blev jeres sager behandlet i Rom af den pågældende autoritet i Rom. Er det sådan, det skal forstås? På lige fod med havde vi været et apostolisk selskab med paveligt mandat, eller noget af den stil, ja. Så hvordan kan man påstå, at I er i skisma, hvis man behandler jeres sager, og det giver ikke nogen mening? Altså jeg trækker bare på skuldrene. Jeg kan kun sige, at det giver ikke nogen mening. Der er utrolige kræfter i kirken, som stadigvæk kæmper imod en tilbagevenden til traditionen. Jeg tror, man skal se det på den måde, at ligesom Pave Paul den 6. sagde, at satans røg på en eller anden måde er kommet ind i gennem en revne ind i kirken. Jeg tror, man skal virkelig se det på den måde, at der er kræfter inden for kirken, som ikke vil det samme, som vi vil. Og ikke på samme plan, som os andre vil sjælenes frelse. Og jeg tror bare, at hvis man har det perspektiv, så kan man også godt se, at selvom vi har nogle venner i Vatikanet, som behandler os på lige fod med, havde vi været anerkendt, så er der bestemt også kæmpe lobbykræfter, som vil gøre alt for, at vi aldrig bliver anerkendt, i hvert fald officielt. Ikke? Det er bare, jeg vil bare spørge også fra lægmandens perspektiv, fordi jeg oplever og forstår også godt, at der er mange, der følelsesmæssigt set har svært ved at finde mod til måske at gå til en FSSPX-messe også, og er bange for at begå fejl, er bange for at være ulydig, er bange for at gøre noget forkert. Og som du selv siger, jeg oplever rigtig mange, som taler sådan suspekt omkring FSSPX-aktiviteter og så videre egentlig, jeg tror, man kan vende det sådan. Vi har helt klart fra Rom, at man gerne må gå til SSPX-messer. Det vil sige, hvis vi antog, bare for argumentets skyld, at præsterne, som fejrer de sakramenter og de messer, var suspenderet, ligesom det hedder i de officielle dokumenter fra Rom. Det mener jeg jo også er ugyldigt, fordi vi handler jo til stadighed i nødværge, kan man sige. Vi arbejder jo kun for sjælenes frelse. Hvad betyder det at være suspenderet? Suspenderet betyder, at præsten ikke har tilladelse til at fejre sakramenterne. Okay. Ja, det gør det. Det er sådan man kunne sige, det er et skridt i retning af ekskommunikation, men ekskommunikation er jo forbuddet mod at modtage sakramenterne i praktisk forstand. Det vil sige, at man stiller vedkommende uden for kirken, så de ikke må gå til sakramenterne. Skriftemålet er selvfølgelig undtaget, for det er jo sådan, man får ophævet en ekskommunikation igen, naturligvis normalt. Men bare for at sige, det vil sige, er man ekskommunikeret, så må du ikke gå til kommunionen, du må... og du kan ikke blive firmet for eksempel, hvis du ikke er det i forvejen. Men er du suspenderet som præst, så betyder det, at du ikke må fejre sakramenterne. Det vil sige, at du må ikke fejre messer, du må ikke give sakramenterne uden for en liv og død situation. Det skal bare lige skåret helt ud. Nu spørger jeg lidt dumt her, men jeg kan godt lige bruge sådan nogle super praktiske analogier fra færdselsloven for eksempel. Så vil det være fair at sige så, at jeg har været på køreskole. Ja. Jeg har lært at køre bil. Jeg er kompetent til at køre bil. Ja. Men jeg må ikke køre bil i trafikken, før jeg har mit kørekort i hånden. Vil det så være at sige, at jeg egentlig er suspenderet, før jeg har fået mit kørekort? Er det sådan, man kan... Sådan kunne man måske godt sige det. Ja. Jeg tænker, vi skal måske huske, at grunden til, at vi har fået taget vores kørekort, hvis det giver nogen mening, grunden til, at de er suspenderet, er, at de ikke kan lide, at vi stadigvæk kører i højre side, selvom det er der de fleste godt... Nej, jeg ved det ikke. Eller at vi stadigvæk kører over for grønt, selvom dem i Rom siger, at vi helst skulle køre over for gul. Ikke? Nej, jeg ved ikke, hvad alle analogier halter lidt, ikke? Men jo, man kunne godt tale om det på den måde. Men det er bare fordi, som jeg forstår det her, som jeg nu har hørt dig sige der, så det er vel Rom, der definerer kirkeretten. Eller paven definerer kirkeretten. Så det er med, at hvis nu jeg kører på motorvejen egentlig, og jeg får en fartbøde, og siger, jeg har betjent, jeg holder mig faktisk under fartgrænsen. Ja, men her der kører vi miles per hour. Så nej, vi har altid kørt kilometer i timen her. Sådan fungerer det ikke. Altså, der er lidt der med, hvad er spillebanen her, og hvornår bryder man en lov, hvornår gør man ikke. Og så har du også problemet, at hvis de så siger, at du kører uden kørekort. Ja, okay. Det er jo det næste, de siger. Ja. Det er jo, at du kører uden kørekort. Så siger jeg, ja, men det er jo fordi, du har taget mit kørekort på baggrund af, at jeg stadigvæk kører 70 km i timen. Ja.
Og det er jo ikke ulovligt, så siger han, jo, det er miles per hour. Ja. Og jeg har min kone på patient, så jeg skal føde og sådan noget. Nej, men du ved, altså, hele konceptet er, altså analogien går i den retning, at vi har fået uretmæssigt fået taget vores kørekort, og vi kører alligevel, ikke? Måske også uden nummerplade, det er nok noget af den stil, man skal forestille sig. Nej, det jeg vil sige med det er, selv hvis man antager, og det antager jeg ikke, at vores præster er suspenderet, sådan i egentlig forstand. Jeg mener, selvfølgelig kan man godt være, vi har jo en mangel på anerkendelse, og det har vi i kraft af, at Rom ikke anerkender os. Ja. Men den egentlige suspension vil jeg jo ikke mene træde i kraft. Jeg siger bare, hvis vi er suspenderet, eller vores præster er suspenderet, så betyder det, at præsten vil begå en synd, når han fejrer messen for den troende, der kommer til messen. Men i kraft af, at Rom siger, at den troende gerne må komme til messen, gerne må modtage den hellige kommunion i den messe, gerne må skrifte ved den præst, og at han opfylder sin søndagspligt. Så kan man sige, så vil i det scenarie, hvor det var rigtigt, at man var suspenderet som præst, så vil præsten begå en synd, i det han fejrede den messe. Men den troende ville jo bare opfylde sin søndagspligt. Ja. Og det kan jeg godt lide bare som forsikring til dem, der gerne vil komme. Jeg tror jo ikke på, at der er nogen af vores præster, der begår en synd, hver gang de fejrer messe. Jeg tænker jo, det er jo en fuldstændig vanvittig antagelse i virkeligheden. Ja. Også baseret på det, vi lige har siddet og lavet en analogi omkring. Ja. Men selv hvis man antager det, så gør man i hvert fald ikke noget forkert, hvis man kommer som troende. Ja. Okay, spændende nok, ja. Ja, og det er jo, men for mig har det været noget, jeg har slået med mange år. Jeg måtte virkelig læse mig op og ned og højre og venstre for egentlig at få det vendt i hovedet selv. Men det er bare spændende at lige høre dig selv udlægge det også. Hvad kom egentlig fra? Så vi har talt omkring det ophold i Sarskofen og nu her, og SPX forhold og så videre, og også krisen i kirken, og du nævnte egentlig Paul den 6. og med, at gennem en sprække har satans røg kommet ind i kirken også egentlig. Ja. Hvad skal vi dreje samtalen hen mod noget mere måske spirituelt, eller kirkens krise i dag, eller hvad har du lyst til at pakke ud egentlig? Ja, det kan vi godt prøve, at kigge lidt på kirkens krise, hvis du vil. Ja. Det er jo måske ikke så meget min spidskompetence, men jeg har det jo, hvad kan man sige, fra mit eget levede liv og fra uddannelsen en smule selvfølgelig, ikke? Ja. Og jeg tænker, det er selvfølgelig også måske væsentligt at sige, i forhold til det spørgsmål, vi stillede tidligere. Hvad er FSPX? Hvad står vi for, og hvad er hele ideen? Ja. Hvorfor er det, der kommer den her suspendering? Hvorfor er det, at de forsøger at ekskommunikere vores biskop, og så videre. Der er det måske væsentligt at forstå, hvad det er, der rent faktisk er foregået i kirken. Det er sådan, at paverne op til det andet Vatikankoncil, og der vil jeg især fremhæve pave Leo den 13. Og pave Pius den 9. og pave Pius den 10. Måske også pave Pius den 11. til en vis grad, men de har alle sammen været med til at definere og også fordømme bestemte i virkeligheden heresier, som har været i spil i kirken i det 19. og 20. århundrede. Og de heresier, det handler primært om amerikanismus hos Leo den 13. Det vil sige, det handler om en for stor vægt på det praktiske eller det apostoliske arbejde i kirken i modsætning til bønnen og til det indre liv. Så handler det om modernismen i høj grad, som især fordømt af Pius den 10., som jo vores præsteselskab har taget navn efter, den hellige Pius den 10., og liberalismen. Og liberalismen og modernismen hænger sammen, men liberalismen handler om en adskillelse af det kirkelige liv og det verdslige liv. Og i virkeligheden handler det om en tilpasning af det kirkelige liv til det verdslige liv. Det vil sige, at man medtager nogle idéer fra den måde, man lever i verden, og går dermed på kompromis med, man kunne sige nogle småting, og det er det i det spæde, er det jo småting, man går på kompromis med i kirken, men i virkeligheden betyder det jo, at man anerkender diverse værtslige ordner. Der kan man tale om
den franske revolution og menneskerettighederne for eksempel, som ting, som kirken i virkeligheden altid har stået imod, men som igennem den her katolske liberalismus, eller liberale katolicisme, kan vi måske kalde det, for medvind i kirken. For dem, der ikke er så idehistorisk stærke og ved så meget omkring den franske revolution og liberalisme, og sådan, kan du prøve at forklare, hvad betyder det? Hvorfor er det et problem? Jo, man kunne sige, frihed, lighed og broderskab, hvem kan have noget imod det? Ja. Altså, i princippet er det jo gode ord, men det, der sker i den franske revolution og i tiden op til, det er, at man har nogle kræfter, som omdefinerer de ord, kan man sige. Hvis vi har frihed, så betyder det i den liberale tanke, at man er fri for alt tvang. Det vil sige, at hvis kirken kommer og siger, du skal faktisk gå i kirke om søndagen for eksempel, så kan du sige, nej, det skal jeg jo ikke, for jeg er jo fri. Ellers så er det jo mod min frihed. Og hvor man kan sige, at det katolske frihedsbegreb har jo altid været sådan en form for, man kunne kalde det frihed under ansvar, eller man kunne kalde det frihed til at gøre det gode, tror jeg, Thomas Aquin kalder det nogle gange. At man forsøger at gøre det rigtige på baggrund af, at man er velinformeret, og informeret om, hvad det rigtige at gøre er. Det vil sige, man er frit stillet til at kunne gøre det rigtige, til ikke at synde. Og det er jo også en del af friheden i det liberale begreb, at for eksempel synder mod det 6. bud ligesom bliver fritstillet fra statens side, men jo selvfølgelig også, hvis man følger det hele vejen igennem fra kirkens side, var ligesom et mål for de liberale katolikker, at kirken skulle blande sig i den seksuelle moral, for eksempel. Fordi det indskrænker vores frihed, sagde man. Ikke? Ligheden er jo, og broderskab, jeg ved ikke præcis, hvordan vi skal dele dem op, men man kan sige, lige er vi jo alle sammen over for Gud på en vis måde, nemlig Gud elsker os alle sammen, og Gud har skabt os alle sammen, og Gud vil, at hver eneste af os bliver frelst. Hver eneste af os bliver frelst. Og på den måde er vi ligestillet, og også på den måde, at Gud giver hver eneste menneske alt den noget, der skal til at tage imod Guds gaver og blive frelst. Men den menneskelige frihed er jo reelt sådan, at man kan sige fra til de ting. Og det betyder, at nogle mennesker lever i synd, og nogle lever i svær synd. Og der kan man sige, i den franske revolutions øje med, der vil man sige, at alle er lige, og alle har de samme rettigheder, uanset hvad de gør. Og man vil sige, i klassisk katolsk moral, vil man tale om, nej, man kan gøre ting, som tager dit menneskeværd, kunne man godt tale om, din lighedsret fra dig. Og det betyder, at du kan falde til et punkt, eller sænke dig selv ned på et punkt, hvor du sidestiller dig selv med dyr, eller med laverstående. Ikke? Ja. Og der handler det jo om, at hvis man lever med Gud, så har man en vis ophøjethed, fordi nåden er jo i virkeligheden, at vi bliver Gud lige. Vi kommer Gud nærmere, og vi ligner Gud mere. Jeg tror, det er Teresa af Avila, der sagde på et tidspunkt, at hun havde i en vision set en sjæl, og hun troede, det var Gud. Fordi at sjælen i nådens stand simpelthen er så skinnende ren, at hun havde opfattet som om det var Gud, og fik så at vide i den vision, nej, det er bare en sjæl, der står i nådens stand, ikke? Og det vil sige, at Gud ophøjer os virkelig til et helt andet niveau, end vi er i stand til som mennesker. Og der har vi for min skyld kunne vi godt kalde det en lighed. Selvfølgelig. Men i det, at vi synder, så falder vi ud af at være lige med hinanden. Så jeg skal bare lige forstå i forhold til, at noget, du taler ind i, jeg går ud fra, at du mener for eksempel religionsfrihed, så at hvad er FSSPX' anke mod religionsfrihed? Er det noget, kan du prøve at pakke det med? Er det noget, den bold der? Altså? Man kan sige, hvis alle har ret til at gøre, hvad de vil, og alle religioner bliver moralsk sidestillet, eller ligestillet, så har man det problem, at man ikke længere kan gøre forskel på sandheden, og altså den objektive sandhed, og alt det andet. Og uden at skulle føre et bevis for, at den katolske religion er den sande religion, så kan man i hvert fald meget nemt føre beviser for, at de andre religioner ikke er det. Og det er jo lidt det samme, jeg var inde på, da jeg kiggede på protestantismen, da jeg konverterede, at man kan tydeligt se, her er en afvigelse fra sandheden.
Ja, og det er jo også en del af det liberale begreb, det er jo også, at sandheden bliver subjektiv i stedet for objektiv. Ja. Så kunne man tage broderskabet, og det strider imod det katolske, fordi vi er hierarkisk opbygget. Ja. Den katolske kirke er stiftet af Kristus, og den blev principielt stiftet på apostlene, det vil sige Peter som kirkens fundament, og apostlene som forgængerne til biskopperne. Og i dag er det samme. Der er paven i Rom, han har sine kardinaler som vejledere, som rådgivere, så har han biskopper, som styrer delkirkerne, og de biskopper har præster, som jeg vil sige passer de troende, er hyrder for de troende. Ikke? Og man kan sige, hvis vi skal tale om det andet Vatikankoncil, og at de liberale værdier, så kan man sige, jamen, de tog religionsfriheden, som taler ind i det her lighedsspørgsmål, som vi var ude i, men også frihedsspørgsmålet, som du lige sagde. De taler om en form for kollegialitet, som jo i virkeligheden er et fordømt heresi, ikke også? Altså, jeg siger ikke, at det på det andet Vatikankoncil direkte bliver udpræget som heresi, men det har nogle implikationer, som lyder som det traditionelle kollegialitets heresi. Altså, at paven agerer med biskopperne, eller i enhed med biskopperne, er jo rigtigt på en vis måde, men hvis man får det til at lyde som om, at pavens ufejlbarlighed for eksempel er bundet op på, at biskopperne er enige med ham, eller noget af den stil, så er man ude i kollegialitet, og det er et fordømt her at sige. Ja, hvad har vi? Vi har religionsfriheden, hvad jeg kort inde på, så er der kollegialiteten, og så er der økumenismen, som det næste store. Økumenismen er jo, altså hvor religionsfriheden er tanken om, at alle religioner bliver sidestillet, eller ligestillet, så er økumenismen tanken om, at alle religioner har en lige ret stadigvæk, men at man er i dialog med de religioner, og man behandler de religioner på lige vilkår med den katolske kirke, og det har alle mulige konsekvenser. Laicering af staten, for eksempel, som det andet Vatikan jo anbefalede rigtig kraftigt, og i virkeligheden vred armen om på ryggen på mange statsledere, som ikke ville have en laicistisk stat, men blive ved med at have en katolsk stat. Ikke? Det er der eksempel på i Sydamerika. Jeg skal passe på, hvilket land jeg siger, fordi jeg er ikke sikker på, hvilket det var, men de ville ikke have det, og i dag har de, måske det er Argentina, men i dag har de, altså i Sydamerika jo nogle af de største andele af de her protestantiske sådan karismatiske sekter, ikke også? Alt sammen blev holdt i skak af, at man havde katolske stater, ikke? Og det andet Vatikankoncil siger selv, nej, det skal vi ikke have. Det er skidt. Det er vildt nok. Ja, det er vildt. Og så er der messen også, fordi det er jo virkelig, jeg skal sige, glasur på kagen også, men hvad er årsagen til, at vi ikke bør deltage i Novus Ordo-messen, den nye messeform? Hvad siger man der? Ja, altså man kan sige, forskellen på den nye messe og den traditionelle messe ligger ikke primært i sproget, men ligger primært i indholdet. Altså det, som man har oversat til dansk eller til lokalsproget, selv på latin, findes der diverse problematikker. Men man kan sige, at man har blandt andet fjernet offertoriet, som er præstens forberedelsesbøn til at bringe selve offeret, og som navnet offertorium også tydeligt understreger, betyder det også, at man fjerner en hel del af den her offertanke fra messen. Og det er sådan, i den traditionelle messe, der er det helt klart, at messen er, eller den traditionelle messeteologi kan vi sige, der er messen et offer, som bliver indledt med læsninger, og som har et offermåltid knyttet til det, altså den hellige kommunion. I den moderne liturgi har man en tanke om, at der er en ordets liturgi, så er der en bordets liturgi, eller måske offerets liturgi, kunne man måske godt finde nogen, der ville gå med på at kalde det. Og så har man kommunionen som eget element. Og der er nogen, der vil påstå i dag, at jamen, rammen for den nye messe er et
måltid. Og hvis man går hen og siger, at messen, eller går fra at sige, at messen er et offer med et offermåltid, til at sige, at det primært er et måltid, så har man en forskydning af præcis, hvad meningen med messen er. Det er i sig selv selvfølgelig ikke nok til at gøre messen ugyldig, og det er heller ikke det, vi argumenterer i præstebrødskabet. Vi argumenterer primært for, at den nye messe bidrager til et tab af troen, fordi man simpelthen ikke får så klart et billede af, hvad er messen i sig selv, og hvad er messens position i selve kirkens... Altså i præstebrødskabet er det helt klart, det er vores centrum. Det er centrum for vores spiritualitet. Og hvis man tager offerelementet ud af det, eller skifter det ud med en måltidsforståelse, så har man simpelthen ikke den klassiske, traditionelle katolske forståelse af messen. Hvad med dem, der bare vil sige, okay, men hvis nu bare Novus Ordo-messen fejres værdigt og på latin, med præsten, der har blikket mod øst, er det ikke godt nok så? Altså, jeg vil sige, for det første har jeg aldrig set den messe i det virkelige liv. Jeg vil ikke sige, at det ikke kunne lade sig gøre, og jeg påstår heller ikke, at den præst ikke subjektivt kan fejre messen værdigt. Altså subjektivt, ud fra hans egen... han gør sit eget bedste, og han vil tjene Gud. Han kan også have en personlig, rigtig forestilling om messen som offer, for eksempel. Alt det kan godt være i spil, og subjektivt gøre hans offer gyldigt og værdigt. Men problemet er, at i praksis, så er det sådan i Novus Ordo-messen, eller der, hvor Novus Ordo-messen bliver fejret, vil jeg hellere sige, at præsten er forpligtet til at uddele en håndkommunion. At alle steder, hvor der bliver uddelt kommunion, at det er stående. At vi i Danmark har en meget klar retningslinje, at messen bliver fejret vendt mod folket. Altså det er bare eksempler på, at man kan sige, det er rigtigt, at det står ingen steder i messen, at man ikke må samle fingrene efter pege og tommelfinger, efter man har konsekreret hostien. I den traditionelle messe, der holder præsten pege og tommelfinger samlet efter forvandlingen af brødet. Simpelthen for at symbolisere, vil jeg sige mest, at han ikke lader de partikler, der sidder på hans fingre, falde til jorden. Og det har man fjernet i den nye messe. Det står godt nok ingen steder, at man ikke må det, men det er noget, der bliver slået hårdt ned på i bestemte bispedømmer. Det ved man. Og jeg tror også, i 67 blev det afskaffet fra den gamle messe, kan man sige. Men også jeres hænder, bare det for en bemærkning også, at jeres hænder bliver jo salvet med kriser, det er kun jer, der må røre ved kalkene og de hellige remedier. Det er rigtigt. Altså, det ser man jo også i dag, bliver så set løs på. Altså. Ja. Og det er også, man har i den nye messe, har man den her inklusionstanke. Man påstår, at man har brug for at inkludere lægefolket i en aktiv rolle. De skal være lektorer, de skal være forbedere, de skal være kommunionuddelere endda. Ser man jo også, undskyld jeg siger det, men i alle Novus Ordo-messer i Danmark, stort set. Ikke? Ja. Og det er slet ikke lægefolkets rolle. Og det er med til, ligesom vi snakker om kollegialitet, det er med til at lave altså at man flader hvad skal man sige, hierarkiet ud, og det gør det sværere at se forskel på, hvem der er præst og hvem der er menigt medlem i kirken, altså lægmand, ikke? Det er et problem, ikke fordi at man har altid i den katolske kirke haft lægefolk som altertjenere, for eksempel. Og de træder i stedet for de... jeg er jo for eksempel viet til akolyt nu, så det er min opgave at tjene ved alteret, ikke? Og når jeg ikke er der, så at sige, og det er jeg jo for det meste ikke, så tager man lægefolket i brug. Men det handler jo ikke om at aktivere lægefolket, kan man sige. Det handler jo om at kunne fejre messen så værdigt som muligt. Og jeg vil jo påstå, at en lektor uden træning og uden hvilelse, jo også, som jo også er det, der er i spil, har bare ikke mulighed for at læse læsningerne så værdigt, som præsten gør det. Altså, hvis præsten læser læsningen in persona Christi, læser i Kristi sted, det gør en lægmand ikke. Lægmanden er ikke salvet. Lægmanden er ikke viet til den position.
Og det er ikke for at skælde ud på de lægefolk, der gør det, men det handler simpelthen om, at man må forstå, at det er en ny opfindelse, man har lavet efter det andet Vatikankoncil, og en tanke på, at lægefolket skal involveres direkte i messen. Men det er jo ikke noget, vi kender fra kirkens historie, og da slet ikke fra den overleverede messe, sådan som vi kendte den før koncilet. Det er bare ligesom, man ser også, som herren også siger, at vi kender tredjedels frugt. Jeg læste en statistik hørte en statistik for en måneds tid siden om, at sådan er det kun 27% af børn, der konfirmeres i Novus Ordo-kirken, beholder deres tro, når de vokser op. Altså firmes, mener du? Ja, firmes, ja. Ja, altså, og det er jo, hvis man samtidig også sammenholder det med, at man i moderne familier også højst får 2 børn, så det er jo effektivt set en udslettelse af den katolske tro. Og det er jo en katastrofe også. Og det er jo også en glæde at se, at også den tradition også vokser mange steder, ikke bare i Danmark, men også i Tyskland. Jeg vil også spørge tilbage til Tyskland også, fordi I har jo også, selvfølgelig har det den traditionelle messe i Sarskofen også, men hvilke familier kommer dine medstuderende ud fra, og kan du prøve at fortælle omkring, hvad er deres baggrund, dine medstuderende, og hvilken kontakt har du med lægmandens familie dernede, og kan du prøve at beskrive, hvilken kultur oplever du, der vokser, og hvad må du beskrive den? Jeg tror, det er lidt forskelligt, hvor man er henne. Vi ved, i USA, der kommer næsten 90% af vores studerende fra vores egne familier. Næsten 90% kommer fra vores egne familier, og resten kommer så udefra, kan man sige. Og i Tyskland, der forholder det sig næsten modsat. Okay. I hvert fald er det sådan, at mere end halvdelen af mine medstuderende er konvertitter, eller katolikker, som er kommet til traditionen i deres levetid. Eller i deres... Så næsten halvdelen var konvertitter af dine medstuderende? Det passer meget godt. Når man kigger på tyskerne, er det næsten dem alle sammen, det er konvertitter. Hold da op. Ja, det er rigtigt. Det er vildt. Men der er også en del, for eksempel af vores polakker, de er jo enten indfødt eller anden generations traditionalister. Det er så forskelligt, men jeg vil tro, det er over halvdelen, der er enten konvertitter eller er kommet til traditionen inden for en generation. Ja. Og hvilken fortælling kommer de med i forhold til, hvad de oplever, der var de fra? Tyskerne har det jo værre, end vi har det om noget. Der er den såkaldte synodale vej, som de gennemfører i Tyskland, som handler... De er ikke lykkedes med rigtigt at indføre det, men det handler om vielser af kvinder. Det handler om ægteskab for homoseksuelle. Det handler om synder og ting, som kirken har fordømt altid, grundlæggende, og for at tilpasse sig tiden. Det vil sige, at i Tyskland er det ikke så typisk, at der er nogen, der opdager kirken, ligesom jeg gjorde, og så først efterfølgende opdager traditionen. De fleste af mine medstuderende, som er konvertitter af tyskerne, de er kommet direkte til traditionen. Det er vildt. Ja. I Polen, der er der lidt en anden bevægelse. Det er efter corona. Der har de polske biskopper endelig indført håndkommunion, for eksempel. Det vil sige, at man har egentlig et meget mere konservativt udtryk på gudstjenesteformen, og der er utrolig mange, som under corona er blevet opmærksom på de problemer, der rent faktisk følger med det andet Vatikankoncil, som først ligesom har opdaget, hvad det er, der foregår i kirken i den forbindelse. Og når jeg siger utrolig mange, så kan jeg jo sige, at min årgang var jo den største i Salzkofen nogensinde. Vi havde jo 21 seminarister, der startede på den årgang. Herunder tror jeg 12 polakker. Det er jo vildt. Og de fleste af dem er nemlig også kommet til traditionen i løbet af 1 eller 2 generationer. Mange også i forbindelse med corona. Hvor mange var der på de foregående hold, bare for sammenlignende? Jeg tror, det holdt der over mig. Jeg skal selvfølgelig sige, nu er jeg på 4. årgang, og vi er nede på 11. Bare så man har en fornemmelse. Til gengæld så dem, der er over mig, der kommer 4. Der er 4 kandidater, som jeg regner med alle sammen bliver præstevider om et år. Ja, fantastisk. Årgangen over, der er de 5, tror jeg. Ja. Så vi er næsten dobbelt så mange på vores årgang. Så har
haft en årgang under os. De startede med at være 12, og jeg tror, de er 11 nu måske, stadigvæk. Og har fået en seminarist fra os, også fra min årgang. Det vil sige, reelt kunne vi sige, at vi er 12 stadigvæk, så vi er lidt gode. Og årgangen under, der er de 9. Den nyeste årgang, der er de 9. Men vi er så mange, at vi har jo bygget til i Tyskland. Og ny tilbygning er fyldt. Og nu er der blevet taget en beslutning om, at 5 polakker fra årgangen under mig, de bliver sendt til Schweiz. Til det franske seminar. Det er jo vildt, så I har slet ikke plads til flere. Altså, det er jo helt vildt. Det er ikke plads til flere. Det er helt fantastisk. Ja. Vi har talt længe nu her, det er 1,5 time, og nogle afsluttende refleksioner. Og ved Morten, du vil dele ting, jeg har glemt at spørge om. Jeg havde måske et eller andet, jeg lige tænkt på, men jeg skal lige se, om jeg kan komme i tanke om det. Ellers skal vi jo også bare sige, at det er godt jo. Altså, ja. Det kan vi. Jeg vil lægge bankoplysninger til banken i Schweiz, hvis man ønsker at sende et beløb, så kan man gøre det. Og måske også bede for præster, hellige præster, bede for udbredelsen af den katolske tradition i Danmark og Skandinavien. Skal vi afslutte med en bøn, tænker du? Kan vi gøre det? God idé. Ja. I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Hilda Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livs frugt, Jesus. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære være faderen og sønnen og helligånden. Som det var i begyndelsen, så nu og altid og i al evighed. Amen. Lovet være Jesus Kristus. Nu og i al evighed. Amen. I faderens og søndens og helligåndens navn. Amen. Tusind tak, fordi du kom. Jeg var rigtig glad for at være her. Det var fantastisk. Tusind tak.